Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere FIFA 13. Whoop fucking whoop, så er vi eddermame tilbage, og jeg vil starte med at åbne en pakke i den her episode, og som I kan se her, lige om lidt, så er der sådan nogle sjove pakker salg lige nu, og jeg tænkte på, at jeg vil åbne en af dem for nogle af de her FIFA points, som jeg har købt. Så lad os se, hvad det skulle være. Der er kun spillere i, og der er større chance for at få, rare spillere og højere kvalitetsspillere. Så nu krydser vi fingre og håber på, at vi får noget godt. Are you sure you want to buy this pack? It will cost you. Okay, let's go. Let's go! Hvad står der? Jeg fik ikke set, hvad står. Hvad står der? A box! Oh my fucking god! Og Nocerino, nice, 4-4-2. 5-2-1. Ej, det er nice, det kort her. Oh my god! Og så har vi også en LV her. Kolarov. Vi har fået en Liverpool-spiller. Oh my god! Fået A box, Nocerino. Har vi fået en Liverpool-spiller? Hvor fanden? Nå, det har vi ikke fået. Men jeg kan da ikke se nogen Liverpool. Nå, fuck det. Men det ser altså rigtig nice ud, det her. Ham her, 5-2-1-2. Nice. Tror vi står ham i kloppen. Vi sender ham lige til trade pile første omgang. Og så ser om vi har nogle formationskort, fordi det er i hvert fald en, vi kan bruge. Ja, du der ved mig, mand. Nocerino, ham kan i hvert fald også bruge. Det er helt sikkert. Står en klub eller en. Nej, dem vi beholder, sender vi til trade pile her. Send to trade pile. Bum. Lad os se, hvad vi ellers har. Det er ikke fordi, der er så meget. Mossoro her fra Brasilien. Okay. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan bruge dem her til noget, desværre, men vi fik i hvert fald to rigtig gode spillere. Der er sgu da en cam der. Nej, fuck det. Quick sell. Jeps. Puha, det var rigtig godt, ved du hvad. Jeg tror fandme, vi tager en mere, fordi det er altså ikke hver dag, at de her pakker her, de er. Så lad os se, hvordan det går. Kom så. Og nu fik jeg heller ikke set, hvad det var for en. For helvede. Gomez, left wing. Tak. Ej, hvor nice. Hvad har vi ellers? Ramos. Vi har Sandau her. Og så har vi Mario Götze, mine damer her. Hold kæft, mand. Det spiller jo bare det her. Hold da helt kæft. Send to trade pile. Jeg har det ikke, fordi han er så vild, ham her. Men vi prøver at sælge ham. Tror jeg. Hvad med ham her, Ramos? Jeg ved at med vild. Det her, ham her skal vi også lige have gemt. Sådan, og Starke her. Miller? Okay. Hvad spiller han for? England? Han prøver lige at sælge det, faktisk godt, at jeg kan få nogle penge for ham. Vi tager bare her og 6 timer. Det er nemlig tidligere om morgenen, så det er jo, det passer nok godt nok. Og quick sell all remaining. Oh ja. Yeah. Sådan der. Jeps. Men lad os få spillet noget ordentligt bold for en gang skyld. Bummelum. Og vi skal sådan set bare se mig spille lidt Gold Cup her. Men som I kan se, så for den sgu ikke rigtig fundet nogle spillere til mig. Og som jeg sagde før, så var det altså tidligere om morgenen. Og det var ikke lige fordi, at der var så mange, der var på at spille. Så jeg tænkte, hvad fanden gør jeg så? Nu har jeg tid til at optage, og der skal altså optages noget. Så jeg gik ind i en single player og startede en Ultimate Cup simpelthen. Og byttede lidt rundt på spillerne, sådan taget dem, der var meget trætte og sådan, og skiftede lidt ud. Jamen så var det ellers bare i gang mod... Så jeg sgu ikke lige, hvem fanden det var, vi spiller imod. Jeg tror, det er Bayern München, ja, på Ultimate. Og det er så et kanon godt hold, jeg er ved at få bygget op her. Jeg er langt fra færdig, men allerede nu, der spiller de rigtig, rigtig, rigtig godt sammen.
Og jeg, i den her kamp, der har jeg faktisk sat Abarthe ind som højre bak. Og han er fandme vild. Han er fucker vild. Altså, han tager virkelig bare alt. Han løber bare stærkt. Så ham skal jeg have fundet et formationskort til. Og have lavet ham om i hvert fald. Det er helt sikkert. Ham kommer jeg aldrig af med, tror jeg ikke. Han gør det satme godt. Men som vi ser her, så er det ved at gå lidt galt allerede fra starten af. Men alligevel så får jeg afværet det stille og roligt. Jamen, så går det altså hurtigt den anden vej. Og sådan gik kampen virkelig også. Og her der brænder Mikkoli. Men så har vi Vucinic til at rode op og tage rebounden. Og 1-0 efter allerede 12 minutter mod FC Bayern på Ultimate, mine damer og herrer. Boom. Var lidt nederen over, at Mikkoli han ikke kunne få sådan en der ind. Men så er det godt, at Vucinic er der til at rydde op efter ham, kan man så sige. Så det. Ja, skal vi lige se 1000 gange. Har jeg åbenbart valgt den dag. Boom. Sådan der. Så er det sådan set ved at være halvlejr, som I kan se her, så presser de bare ned ved os. Eller ned ved mit forsvar. Og jeg prøver bare så vidt det muligt at leve på de her kontraangreb. Kaster bolden ned til dem. I håb om, at dommeren så vælger at fløjte af, men det gør han jo selvfølgelig ikke. Ikke før den kommer lidt længere op ad banen her. Og det gør han så her. 1-0 ved halvlej, og det var sgu en stille og rolig første halvleg. Fik det her ene mål knaldet ind. Og det var sådan set det, der bare var forskellen. Som I kan se her, så fik de lidt forsøg, men der er ikke sådan noget videre at skrive hjem om. Og Stecklenburg, han står bare suverænt lige i øjeblikket. Altså, det er helt vildt. Ham er så glad for, at jeg har. Som I kan se, så har de kun haft et skud på mål. Så jeg holder dem godt fra hinanden. Og får så også et hjørnespark her i anden halvleg. Og de skifter selvfølgelig ud. Det bliver de jo nødt til, når de ikke kan følge med mit fremragende Serie A-hold her. Lad os se. De skifter simpelthen to ud. Men jeg smider den så ind over. Og bum, Basakli. Og så står der altså 2-0 mod FC Bayern på Ultimate. Lige for at jogge i det. Et rigtig, rigtig, rigtig godt spillet hjørnespark. Ligger lige hvor den skal, og han hætter den lige hvor den skal. Det der så var mere nederen, det var Vidal. Han hentede en skade kort efter. Og det var lige før slutfløjt. Men jeg får så sat jeg havde heldigvis en backup til den position. Camberraro her, og ja, det var sådan set. Men som I ser, jeg har 90 minutter, 2-0, og jeg får et sidste angreb her. Men kan desværre ikke få hættet den ind bag målmanden, desværre. Men 2-0 blev det til, og det vil sige, at vi er rigtig godt startet her i den her guldkop, eller Ultimate Cup. Det er jo ikke en guldkop, men der er faktisk, hvis jeg vinder, så får jeg mener, det er 2.000 coins og en guldpakke, så det kunne faktisk være mega fedt, hvis jeg gik ind og vandt. Nu må vi se, hvordan det går. Jeps, og næste kamp, den kommer lige om lidt. Jeps, den videre færd, det er simpelthen mod Newcastle United, og som I kan se her, så vælger jeg lige at fremhæve Abarthe her, som jeg sætter ind. Og så har jeg også skiftet Biabani, han var ved at være træt, men jeg har ikke nogen right mids, så jeg blev simpelthen nødt til at tage min backup left mids på højre midten. Og så må vi håbe på, at Abarthe han kunne leve op og lige hjælpe min malplacerede højre midt. Men som I kan se her, så er vi under pres allerede fra starten af, og får heldigvis et frispark her. De får et frispark. Jeg tror, det var mig, der fik et frispark. Jeg kan faktisk godt huske det nu. Men heldigvis så spiller jeg muren rigtigt, og så er det sådan set der. Brandt til Newcastle bliver ved med at presse, men mit forsvar, de
ender selvfølgelig med at kunne spille lige op med dem. Her der kommer der så et hjørnespark, som jeg får afværet stille og roligt. Målmanden får den, kaster den langt, og så får jeg ellers bare sendt Mikkoli afsted. Og så går det altså stærkt, når den lille fyr, han først har bolden. Og så er jeg simpelthen så heldig at få snejlet den der ind. Og så står der altså 1-0 efter 37 minutter. Så stærkt går det, og det gør det altså også, når man spiller online. Der er det de her kontra, der næsten er næsten alle mine mål i hvert fald. Nogle gange så laver man jo selvfølgelig også de andre mål. Men jeg synes godt nok, at kontra, det er meget... Det, altså min sejre, de er meget præget af kontramål. Det må jeg indrømme. Her lige før halvleg, der bliver Newcastle selvfølgelig ved med at presse, og det gjorde de sgu hele kampen igennem. Her der er vi bare heldige, at vi ikke får dem et mål, men heldigvis får vi afværet det stille og roligt. Og som I kan se her, så Newcastle, de er der med det samme til at erobre bolden, når jeg laver en lille fejl. Men 1-0 blev det i hvert fald til her ved halvleg. Og det var sådan set bare det. Og Stecklenburg, han stod og igen en super kamp. Han reddede alt, hvad der var. Som I kan se, så har de også flere skud på mål, end jeg har. Så det gik meget... Altså, det var sgu meget godt forsvarsspil, må man sige. Her der er de også tæt på, men heldigvis så bliver det ikke til noget. Men det var sådan set det, der var at vise i den kamp her. 1-0. Bringer mig simpelthen til semifinalen, og jamen, jeg fattede det ikke, at jeg lige kunne klare sådan to ultimate team hold, eller ultimate sværhedsgrad, og så to store hold som Bayern og Newcastle på den måde. Men det må bare betyde, at det er fordi, jeg begyndte at blive bedre, og det er det, ja, det er jo det, altså nu... Nu er det, der kan jo ske rigtig meget endnu, så det kan jo godt være, at jeg går hen og får på munden her i semifinalen og i finalen, hvis jeg skulle være så heldig at komme dertil. Men nu må vi se, hvordan det går. Så prøver vi noget online igen. Som I kan se, så mangler vi kun 2 point for at vinde Division 2. Så det vil sige, at vi faktisk får 8.000 coins ved at bare at vinde selve divisionen, altså få max point på de her 17 point. Og som I kan se, så møder vi en 3-4-1-2 formation. Og jeg mener, det var et... var det Barclays Premier League? Jeg kan ikke huske det nu. Men som I kan se, så har jeg valgt at beholde Labarthe inde. Og det er synd, at den ikke lige holder inde, men ellers så var det genialt godt spillet. Men ja, det er sådan set kampen, der er ved at gå i gang her. Og jamen, nu kan jeg sgu ikke huske så meget fra den lige, som jeg sidder her. Men altså, som jeg kan se her, så kan jeg huske, at han har i hvert fald et hurtigt hold, ham her. Men han havde sgu ikke ret meget at gøre på min højre kant, hvor jeg havde Abarthe. Der snuppede Abarthe virkelig alt. Altså, det var helt vildt. Jeg sørgede for, og her igen ser vi, at han bare tager den. Jeg sørgede for at holde den knap, man spiller med inden. Og så var det hed... Og så bare sørge for at få en god tackle ind, og det klarer han sådan set selv med sine store stats. Som I kan se her, så en af hans erobringer fra bolden af, den ender faktisk med, at jeg får den mål, eller i hvert fald får målet til 1-0. Og her lige før halvleg, der sker der ikke så meget. Ikke andet end det, der skete hele kampen. Jeg fik bolden, var op på deres banehalvdel, og de fleste gange, der mistede jeg den, altså, og så var de ellers på kontra, men så fiskede jeg den så fra dem igen. Så skal vi næsten helt hen til slutfløjt, hvor jeg får bolden her og får sendt min midtbane afsted, Hamsik. Og ja, så mister jeg den desværre lige heroppe, så der er ikke så meget der. Og min center bakker her, altså min midterforsvar, de står altså også rigtig godt, og det gør de bare hele tiden. For virkelig smidt, ja, nu sidder jeg lige og roser dem, og så bliver der så scoret, men altså, de er virkelig gode. Men det var altså en kamp, der endte 1-1, så det vil sige, det var kun 1 point, og jeg mangler nu kun 2 point for at vinde den her, hvad det hedder, Division 2 titel. Og det vil så sige, at hvis jeg tabte, så var der ikke noget at gøre. Hvis jeg stod uafgjort, så det fik jeg sgu heller ikke ret meget ud af, så var jeg bare 1 point fra det. Men hvis jeg vandt, så vandt jeg simpelthen den her Division 2. Og
ja, nu er det lidt mørkt at se på her, men jeg mener faktisk også, at det var et Barclays Premier League. Det er de fleste hold, jeg møder, synes jeg, det er Barclays Premier League, men så igen, der er jo også mange superspillere der. Jeps, og ja, vi starter ud med at prøve at få angriberne listet til skud, men lykkedes desværre ikke. Men får heldigvis bolden igen, og stille og roligt prøver vi på at spille os igennem, men han står altså virkelig godt i forsvaret, og så går det altså bare stærkt den anden vej. Og heldigvis får han ikke noget ud af den her. Men lige før halvleg, der sker der så det her åbenbart. Spiller lidt rundt, stille og roligt. Prøver at lave lidt ravage i deres forsvar med de her spilninger, men skete desværre ikke meget. Får den her lille ting, og så står det altså 1-0. Nu går det så op for mig, at det er mig, der er sort. Jeg troede, det var mig, der var rød. Fuck, hvor er det fail. Godt, Mr. Forsing, de dumme svin. Nå, men vi får bolden igen her. Det er, fordi det er mig, der er de sort, skal jeg lige huske at sige. Får smidt den ind over. Og så skete der ikke så meget der. Vi venter faktisk også kun på selve halvlejsfløjt. Og var tæt på at score her med selveste Abate, men det blev desværre ikke til noget. 1-0 til de sorte, som er Mr. Forsing. Og ja, vi fortsætter lidt. De har været nede og presse lidt, ser ud til. Eller jeg har været nede og presse lidt, men det bliver så til en hjørne. Og der mister vi så bolden, og så får de kontra, eller hvad? Jeg tror, jeg kan i hvert fald huske, at han var mega hård til at spille sig op på de her måder. Nu er det her ikke lige den bedste måde at gøre det på, men han havde i hvert fald, han lavede et rigtig fedt opspil fra et hjørnespark, som faktisk var tæt på at gå ind, men det gjorde det heldigvis ikke, fordi at jeg har en super målmand nede mellem stængerne, der hedder Stecklenburg. Altså, det er helt øl. Her der erobrer vi bolden, får sendt Vucinic til stede, og så ligger Mikuli derinde stille og roligt, men Vucinic går selv. Og det var sgu godt nok, fordi så var Hamsik der til at samle op på reposten, og så står der altså 2-0. Så nu der var vi faktisk sikre på, at det blev til en at det blev til en sejr. Fordi altså to mål, og som I kan se her, så er vi ved at være på sidste kald her. Og vi er sådan set allerede gået i overtiden, som I kan se her, så får vi også den her. Så prøver jeg lige på at skyde, og så står der altså 3-0 i 90 minut. Så altså, man kan sgu ikke rigtig smutte fra, at det var sgu fortjent, at vi vandt den her sæson med max point. Og endda 1 point over max point. Men, eller ikke 1 point over max point, et point mere, end, end det var krævet. Og ja, nu er der ikke andet for end bare at smide bolden fremad og vente på, at dommeren han simpelthen fløjt af. Her der skulle jeg også have scoret, men det fik jeg så ikke gjort, fordi jeg er så dum. Fordi jeg skulle til at lege store Mikuli dribler, men det kan jeg jo langt fra finde ud af. Jeps, og her der ser vi så, hvordan vi rykker op i selveste første division igen. Så lad os se, om vi kan blive deroppe den her gang. But the icing on the cake is the trophy for being the best in their division. Yeah, and they can look back on this season with a lot of satisfaction, I think, Martin, the way they went about it, started well and really didn't let them... Yes, folkens, og til at slutte af med, der vil jeg lave lidt trading her, og jamen, der er ikke så meget end at bare komme i gang. Derudover, der har jeg også en lidt dårlig nyhed efter den sidste kamp her, jeg har spillet. Så min controller desværre gået i stykker, så jeg kan altså ikke rigtig optage noget FIFA, før at jeg har fået den hjem fra reparation af. Jeg ved ikke, hvor lang tid der går, men ellers så kan det godt være, at jeg bare laver kun, hvad var det til at hedde, en trading video eller et eller andet i næste uge. Nu må vi se, hvad det bliver til, fordi at vi har lidt svært ved at bare gå hen og så spille med keyboardet. Nu har jeg ventet mig til den her
controller og kan desværre ikke undvære den. Altså, det er nederen. Det er nederen, det er rigtig nederen. Men jeg tænkte på at prøve at sætte Mario Götze her til salg fra Borussia Dortmund fra Bundesligaen. Han har ellers rigtig, rigtig, rigtig gode stats. 82 pace, 89 dribbling, 71 shooting, 79 passning og heading og defending, det slækker lidt. Men ellers, jeg har prøvet at spille mod ham rigtig mange gange med mit hold, og han er sgu en dygtig spiller. Men lad os nu se, hvad vi kan få for ham, og det går vi jo selvfølgelig ind her. Det vil vi jo godt lide at gøre. Han er tysk, og det er så træt, sådan, at jeg bruger full screen her, så kan jeg ikke trykke for eksempel G for Germany og alt sådan noget. Nå, Bundesliga, Borussia Dortmund, Cam, søg. Se hvad han går for. 14-15. Okay, back to search, hvis vi kigger her. Hvis nu siger 13, og nu der er man. Det var der. Han går faktisk mellem 10 og 11 også. Og 10-5 også. 9-3. 7 er han helt nede på. Hold da helt op. 10 og 11. Okay, vi prøver og ja, der er ikke andet for end at hvis vi starter på 8,5. Åh, oh, ikke 85, nej. 8,5. Og så lad være med at køre buyout, så prøver vi at se, hvad det bliver til. Vi giver det en time cirka. Fand mere. Boom. Sådan. Lad os se, hvad vi ellers har. Vi skal have tjent nogle penge, og der plejer sådan set at bruge Sterling, men det har I jo set 1000 gange efterhånden. Men det er sådan set den, jeg lige sådan kan huske. Sådan med prisleje og alt sådan noget lækkert. Fra Liverpool af. Ej, der er striker. Og så tror jeg, det er 2000 max, hvis det er det er. Der er en. Den kan faktisk godt tjene penge på. Bye now. OK. Og så måske bare det sig. Just been outbid. Jeg skulle lige, nå. Og ham kan i hvert fald godt få en 2.000 for, tror jeg. Bum, så der er ikke så meget profit der, når man køber dem for 2.000, men sådan er det nu en gang. Lad os se, hvad vi ellers har. Det gider bare ikke, og sådan er det. Jeg skal lade på 2.000. Jeg tror, vi tager 19.000. Sådan der. Make bet 1.000. 1.300. Der går rigtig lang tid, før vi kan se, om vi har fået vundet dem her. Men jeg tror, jeg kører efter de tre her, og så vil jeg optage igen, når vi er tæt på at få de her spillere. Bum. Jeff, så er vi tilbage, og jeg har simpelthen vundet de her to storage, hvad det hedder, kort, eller ja, spillere. Og den ene har jeg fået til 1.000, og den anden har jeg simpelthen også fået til 1.000, simpelthen. Så det er jo faktisk rimelig, der er rimelig meget godt profit i det her. Så det sender vi til TradePile. Bum. Og så skal vi sådan set bare ind og finde ud af, se, vi har den jo allerede fremme her. Og så ser vi lige, hvad den ene taget går for lige nu. Jeg har lige prøvet at have haft en til salg, og den solgte ikke, men det ser vi lige om lidt. Hvis nu vi ser 2.000 som buyout, så er der 1. Okay. Hvis nu vi tager 2.500, så kan der være nogle flere. Yep. Vi kan se, så ligger de på de her 2.500, så hvis jeg lige tager den 1 under, så er det nok godt nok. Götze, han solgte heller ikke, så den prøver vi også lige igen. List. Og den tager vi bare med 8.500 ser. Nu er det godt nok tidligere om morgenen stadigvæk, men nu må vi se, om det er nok. Som I kan se, så har vi fået ham her for 1.000. Og hvis vi så tager den på... Tilbage. Hvis vi tager den på... 2.300.
og så siger 2400. Det er så spurgt den faktisk om kunne sælge. Det kan også godt være, at det tager nogle flere ting, men i hvert fald min hvad det hedder, erfaring med det, det er, at det sælger på et tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om at sætte den mere, simpelthen have tid til at sætte den på aktion. Sådan der. Og her igen, list. Her er der så ikke så meget profit at hente, da jeg købte ham for 2.000. Men nu ser vi, hvad der sker. Nu har jeg i hvert fald 3 stories på, og dem her 2, dem har vi faktisk kun købt fra cirka eller for 1.000 coins. Så det vil sige, at der er faktisk 1.400 profit at tjene per kort. Så det må man sige, det er jo en god deal. Jeg håber på, at de her de sælger, og hvis de gør, så laver jeg lige et klip ind. Men det gør sgu lige meget hvad. Nu ser vi, om de her sælger, og så må vi se, om det sælger. Fuck, hvor det lyder godt. Lige om lidt, folkens. Jeps, så kunne jeg være tilbage, og vi har lidt nyheder, faktisk. Trade. Vi har solgt en Götze her. Ham fik vi 8500 for, så det er okay. Stories han ser ikke ud til at sælge lige nu, men der er ikke andet for, at jeg bare bliver ved med at putte ham op, fordi han skal nok blive solgt. Det er sådan, jeg har tjent mine penge indtil videre. Det er ved at på den her måde bare blive ved og blive ved og blive ved, og så holde øje med markedet og stille og roligt. Derudover, der kan jeg så sige, at jeg har fået fat i ham her, De Gea, Manchester Uniteds keeper, i inform, og jeg fik ham for 90.000. Og han går altså for de her, 110.000. Så ham prøver jeg også på at få solgt nu. Så det er faktisk ved at se rigtig fornuftigt ud. Men som sagt, så har jeg ikke fået solgt Sturridge endnu, men det kommer stille og roligt, og ellers så er der sådan set bare de 3 Sturridge og De Gea, jeg sådan set kan have solgt. Mario Götze er taget af markedet. Men i hvert fald, tusind tak fordi I ser med, og indtil næste gang, folkens. Hej. Bum, og lidt ekstra. Jeg har faktisk glemt, jeg har ikke så mange kontrakter tilbage i mine ting, så jeg tænkte på at købe 2 guldpakker, og dem vil jeg selvfølgelig åbne sammen med jer jo, fordi jeg er så flink. Og jeg har 300 FIFA coins, så skal vi bare tage sådan 2 her. Sådan der, og sådan der, og så håber vi på det bedste. Let's go, kom så. Giv mig noget godt. Elias, Frejas, et eller andet. Lad os se, vi har Pennant fra Stoke. Og 1000 coins, det kan vi altså altid bruge. Redeem item. Tak. Og den her gemmer vi. Uha, den ser god, den gemmer vi også lige. Og så har vi sådan en, dem har jeg heller ikke flere af. Og så har vi dem her, den skal bruge. Og den her skal vi nok også bruge. Okay, lad os se, hvad har vi så ellers i Elias her. Goalkeeper. Så har vi en Pennant her, han ser meget spændende ud, men ja, han spiller altså i Barclays Premier League, så vi prøver lige. Så nu tager han på 350 og giver ham en team. Så ser vi, hvordan det går. Ellers så sælger vi bare resten og åbner en ny pakke. Come on, let's go. Skal vi have noget godt her. Sidste 150. FIFA points. Please wait while we bla bla. Det er godt med dig dog. Fik vi lige ham igen, eller hvad? Det var det vist ikke. Vi har Cesar. Hvad er det for Slovenien? Okay. Nice. Så har vi Elia her. Okay, han ser faktisk rigtig spændende ud. 91 pace. Set to trade pal. Boom, ham skal vi lige have kigget på. Og så skal vi have gemt dem her. For det er faktisk dem, vi åbner de her pakker for lige nu. Og her, så har vi en modifier, 352. En manager, okay, den skal vi nok kunne få et eller andet for. Galatasaray. Waldstadion. Ah, moral 6. Har det faktisk godt, der hvor jeg er nu, lige nu faktisk. Lad os se, ham her. 80 def. Nej, jeg tror bare, vi sælger resten. Men det var sådan set det for den her gang, og tusind tak fordi I ser med endnu en gang, og indtil næste gang. Hej. Kæft, der var mange ganger med.